Hej alle sammen, og velkommen til den her video her. Mig og Trine Dam, vi har lavet en makeup video, og Trine Dam, hun har lagt den her flotte makeup. Det er meget pænt, ikke? Mm-hmm. Ja. Og jeg har lagt Trine Dam. Og vi har gjort det i anledning af, at vi laver en rundvisning på skolen. Og det her sammen Smilla og Trine Dam. It's gonna be really funny. Welcome to the video. Filmer nu. Hello, it's me. It's Trine Dam. Vi begyndte at filme, men så kameraet det døde. Så vi brugte mit kamera, og jeg har lige lagt noget concealer på hende. Og noget sådan noget paintbot. Den her painting fra MAC, den ser sådan her ud. Det her det er sådan en make-up tutorial til folk, der har hundeøjne. Like Trine Dam. Og det her det er ude på efterskolen. Det gør jeg bare lige. Først påfører jeg den, der hedder Naked Lunch. Bagefter påfører jeg den her, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Så sådan her ud. Mange gamle dage. Jeg påfører den her pinke en med sådan en stor børst her, og så påfører jeg den i hendes glubbelinje. Lige sådan her. Nu påfører jeg Coral Bar og Omega, som jeg ruller sammen. Så lige gør sådan her. Nu bruger jeg den her Master Brow Pro Palette, som er fra Maybelline. Den ser sådan her ud, og den bruger jeg til at farve hendes bryn op. Sådan der. Jeg synes, den er rigtig god, den her, fordi man kan selv bestemme, hvor mørk bryn man vil have. Okay. Close your eyes. Skal jeg måske lige lægge op på dig? Jo, jo. Skal vi ikke gøre det? Jeg lægger lige den her på den der pre-prime 6 plus. Ja, du holder makeup i hele dagen. Okay, nu har Trine Dam så tænkt sig at lægge makeup på mig. Først så bruger jeg den her. Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, vel? Ej, Trine! Det var ikke særlig meget. Jeg kan mærke, hvor god du er. Jeg kan mærke det. Ja, det kan jeg godt mærke. Skal man bare sådan tørre det ud? Lækker det, skulle du se på dig selv. Det er så dejligt. Så det er svært at ligge bare der. Mm. Det føles det som om, at du prikker mig over. Det gør jeg ikke. Bare roligt. Skal jeg dække din?
Det må vi lige blende. Nej, nej. Må lige se. Hvorfor gider det ikke gå væk? Den her, så bruger jeg den her. Pinpot. Fra hvad? Hvad skal jeg bruge for en børste? Den kan du bare lægge på med fingrene. Wow, det er lys. Nu har jeg puttet lidt for meget på, det bliver så flot det her. Luk øjnene. Skal jeg bare ud over det hele? Glemmer, glemmer. Kan du forklare lidt, hvad det er, du gør? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Sådan en her. Er det overhovedet øjenskyld? Ja. Nå, okay. En blå en. Den er blå. Fortæl jer, den var blå. Ja. Det blev flot. Ej, for... Lidt om close-up. Nu skal man... Skal det på hele vejen over? Det må det være. Jeg tror, jeg kan mærke på min mavefornemmelse. Ej, wow. Og jeg kan mærke, hvor flot det er. Det kan jeg også. Den her var det, det var så. Hvad tænker på ikke lige? Hvad er der sket for hendes salg, altså? Okay, så skal man have en skarf på den. Jeg bruger den her, fordi den er sikkert rigtig god. Mm. Jeg er lidt bange for, at den er skarf på, altså. Ej, det skal jeg ikke gøre. Skal jeg bare kigge lige ud? Ja. Og så skal du lige åbne din øjne. Oh my god. Og brynene. Det vigtigste. Brynene. Ja, det er det vigtigste. Så skal man bare farve dem op med den her. Master Brow palette. Yeah. Ja. Så vi skal ikke få problemer. Hvad så, Gens? Hvad så, Smir? Vi filmer lige nu. Så tager vi jer. Ja. Og hvad er det, jeg synes? Vi laver undervisning. Ja, vi filmer lige nu. Ej, fik 2012 her. Jo, gør det, Smits. Ej, jeg prøver den. Jeg har næsten 1000 abonnenter, Smilla. Ah, jeg bliver bare lige så bare på. Trine Dam har lagt min makeup, er det ikke flot? Ja. Jeg tænker det samme. Mangler vi kun den her? Det er for meget. Nej, close-up. De der close-up der, de der skal være slow motion. Stille og roligt, sådan ikke. Jeg kan jo bare se det. Prøv at gøre sådan her. Det er mig, der sælger. Og det vi nu vil gøre, det er, at vi vil vise en rundtur på VMSE. Vestbjerg! Pushing me away, I know you'll pull me back again. How can you say it's overrated when you got nothing to say? I know you'll pull me back again. Loppen. Loppen. Det er her vi bor og slækker, aka slækkerhuset. Vi slækker rigtig meget. Velkommen ind. Er der mig? Det her, det er loppen til B. Yeah. Det er live, det her. Yeah. Det her, det er Smilla K. Yeah. Smilla K. Og det er der, Smilla K, hun slækker. Der får vi bad. Og herinde, der skider vi. Og vores far slækker, du. Ja. This is a perfect slækker couch. And then you're slækker. Åh, fedt. Og der, det er vores.
det her, det er loppepigerne. As you can see, I'm right there. That's the lock. Og det her, det er vores kærestevæg. Vores kærestevæg. De gule snore, det er dem, som har en fløjt. Og de røde, det er dem, der er kærester. Der er altid party på Trine Dams værelse. Det er en skue. That's my room. Her. Det er her, jeg sover og slækker. Jeg har lige nogle slækker ting oprejst her. Og der er min væg. Det her, det er gyngen. Og der er loppen. Og der er skråen, men vi gider ikke vise det. Det her, det er vores cykelskur. Det looks really nice, så vi har tre af dem. Trindam. Kan du forklare, hvad du sagde? Altså, vi går meget op i at bruge cykelhjelm her på stedet. Og man ikke sidder to på en cykel. Ja. Vi skal ned og finde nøglen. Okay. Det her, det er... Jeg går rent her. Og det første morgen. Racemat, der gør jeg ikke rent. Og så er der øvelokaler ovenpå, der gør jeg rent i et rum. Som jeg gør rent, det er, man skifter skraldespand. Ej, har I sådan forskellige rum, I skal gøre rent? Og det her er Neverland. Der er noget over det hele. Og Dixieland. Ja! Det er sådan en guitar-opkald. Så vi har ikke taget os ind endnu. Wow. 3, 2, 1. Ej, den var god. Okay. Og så har vi sådan to rum hernede, som hedder studiet begge to. Så det her, det er der, hvor man indspiller ting. Så der er alt det her bane og sådan noget, så kommer her. Så er der sådan et vindue ind til det andet stue. Men det er så her. Så er der også et vindue der. Sådan der. Og så derinde, der er der, så sidder man bare her og sådan. Vi indspillede faktisk en sang inde i den der boks der. Vi er nu på vej hen til godset, og det er her mange drenge vi bor. Oppe i de her? Oppe i de her, men vi må ikke gå derop. Vi kan ikke vise, fordi vi bor faktisk rigtig. Vi må ikke være for drenge engang. Hvilket egentlig er så fint, fordi de er ret klamme. Ja. Rigtig. Den øverste gang heroppe med de her vinduer, der er der svampe og sådan lidt. Ja, det er svampe. De arbejder, de er på sin Eskild. De arbejder på at få det væk, men der stinker også og suger tørt. Ja. Ja. Så her er vi i musikskolen. Det er her, man er, når man laver lektier, men så vi er her. Det er jo en musik efterskole, og alle kan noget musik, så der står altid klaver. Bam! Der står klaver i rigtig mange ord her. Ja, så vi kan godt betyde, det kan være, der sidder et par. Bollefrid. Der er altid bollefrid. Det er altid et par deroppe, som man lægger boller. Fordi det er sådan et dejligt sted. Der er ret mange, der timer lige nu, så det er ikke lige sikkert lige nu. Nej. Er der nogen? Ja. Det her, vi har boldefrid. Og det her, det er boldesofaen. Ja, den der her. Der er ret mange, der har boldet lige nu til jer nye elever. I skal nok ikke sætte jer ind. Hun har lige et børsten af først. Ja, og vi har TV og alle mulige drengene, de bruger det til FIFA. Yes. Der er vi her i rytmeposten. Og det er så heldigt, jeg har to dansere med mig i dag til at... de er rigtig gode. Pirk. Altså, man skal ikke pirke, fordi det er ikke så godt. Kim J, han kommer efter dig. Det er fordi, at mig og Trindam, vi har dans som valgfag, og vi er rigtig dårlige til det. Så vi vil ikke rigtig være hernede, men det bliver vi ikke tvunget til. Ja, på grund af Kim J. Nu kan vi lige vise noget af det, vi har lavet på cirka et halvt år. Ja, og det er, står her. Okay, jeg tror, vi skal starte med siderne, ja. Er det den eneste dans, I kan? Ja. Oh my god, hvor var det godt! Yeah. Ja.
Nu er vi så på vej ned til hallen. Hovedbygningen, den er lige der. Og drengegange, det er også taber-drengegange. Det er taber-drengegange. Altså, jeg vil nu ikke sige, at de er seje, dem der bor på godset. Men de er i hvert fald taber, det er der. Her har vi Nysset og Loen. Nej, Nysset og Folden, og de hedder Nørsen. Sammen, gør de? Og det der, det er Hæsset og Loen, og vi kalder det Læsset. Ja, de bor der. Nu træder vi så ind i hallen. Det er her, vi har vores sko, men vi bruger dem ikke. Det her, det er hallen. Det er vores dejlige toilet, der er derinde, og så ellers så har vi hallen her. Jeg er jo på springlinje, så jeg har ret meget. Vel-agtigt. Jeg tror egentlig, at det var det. Vi gad. Ja, det var en meget kort version, men det er fordi, at vi gider ikke rigtig vise mere. Vi har slacker-team lige nu, og jeg skal op og slack. Og ja, jeg håber, at I vælger at tage på Vimse, fordi at I vil ikke fortryde det. Og... Hvad er det nu, jeg skulle sige? Nå ja, tusind tak for almost 1000 abonnenter. Trine Dam, tak for at lægge min makeup til dagens anledning. Peace out.